den er også sådan her. Ja, den er så seriøst, den er. Så rigtig den der, de viste der. Det kommer ind der. Wow! Men det er altså ikke, det er altså ikke noget, der er et normalt batteri. Nej. Nej, fordi så krævede det forskellige størrelser. Så store må man ikke have. Forhold, det går op til 20 nu, så nu er det ikke godt for. Ej, det er vist det, vi har fint. Ej, helt klart. Fandme. Altid værd med det. Det er lige den, der vi købte. Jeg kører ud igen i morgen, hvor der kommer 2 tons mere i morgen. Og vildt. Gør det? Ja. Det bliver fyldt over 6 tons af på de her 3 dage. Der kommer en der. Det er sådan noget, vi skal have live med nu sammen, Philip. Hvor sejt. Ja, vi skal bare have en kub til det. Prøv at se derudover. Det er ikke brændt, Philip. Det gik ud og spændet. Ja. Så afslutning, se hvordan de har valgt at smøre den. Jeg kommer ind der. Kæft, der er gang i mig. Prøv at tænke at fyre sådan 20 af dem af på en gang. Åh, ja. Det der, det er en af de der små nogle, jeg kunne købe til 700 kroner eller sådan noget, tror jeg. 6 stykker.
Ja. Det kan godt være en masse normale batterier og sådan noget. Er der bare gejl, de har fyldt med i det der? Ja, det er. Det lort, der er sket noget, der ikke skal ske, tror jeg. Prøv at se, der var det tæt på, at de springer på jorden. Så tæt på, at de springer. Nå, det er nok noget fontæneværk. Det er nok pænere, hvis de stod dernede. Det ved jeg, skal fjernes afgiften for alt, hvad der skal være ind. Det er til gang i vækst. Prøv at se, hvordan den skyder de her kugler op. Prøv at se, hvor hurtigt den går. Ja. Kom, vi står ind her. Det mener du ikke. Man kan bare høre, når der kommer sådan en seriøse ind der. Ja, nu vil den lukke op stoppen.
Der kommer noget stort der. Det var slutningen, tror jeg. Nej, fandme nej. Det er jo de andre, der kan være. Ej, hvor er det. Var det sidste? Ej, fandme nej. De store dem der. Det er bare brav dem, der kommer med. Kom nu med noget mere, mand. Det var vist den sidste film.